seg over disse temaene. I dag skal det handle om nær døden-opplevelser. Det er mennesker som har opplevd å forlate sin egen kropp, og som sier at de har sett seg selv fra utsiden mens kroppen var klinisk død. Men er det mulig? Er det bare hallusinasjoner, eller kan disse opplevelsene være reelle? Det er tidlig lørdag morgen for 25 år siden. 17 år gamle Signe Wenneberg er på vei hjem fra byen sammen med noen venner. Stemningen er høy, men plutselig skjer det noe som skal forandre Signes liv for alltid. Det sidste, jeg ligesom husker, det er det her sving lige før en jernbanebro. Vi glider simpelthen ud over den her jernbanebro. Jeg kan huske, at jeg har taget et stykke tyggegummi i munden. Og jeg kan nærmest huske, hvilken side af munden jeg har det i. Og det er det sidste, jeg husker. Og så kommer jeg ligesom op. Signe opplever en nær døden-opplevelse. Hun forsvinner ut av kroppen og kan se både seg selv og ulykken ovenfra. Jeg bliver ikke suget op. Jeg foretager ikke en rejse op. Jeg er bare lige pludselig oppe. 10 meter op i luften. Og ser ned på mig selv. Mine venner, der skriger, og jeg, der har blødt det hele til i løbet af 0,5 og blodet over det hele. Fra 10 meters høyde ser hun ned på dramaet som utspiller seg under henne. Mine 3 venner går ud af bilen. De diskuterer, om man nu må slæbe mig ud. Fordi hvad så, hvis jeg nu har en brækket ryg? Men omvendt er de bange for, at bilen bryder i brand. De er også bange for, om jeg er død. Altså det diskuterer de, da de tager mig ud. Og de diskuterer, om jeg har brækket ryggen, eller om man må tage mig op. Og det bliver ligesom enige om, at de vil hellere bare skynde sig ned til et hus og få ringet til en ambulance. Signe har fått store hodeskader og er bevidstløs. Likevel er det ikke overlevelse hun tenker på, men derimot den plutselige opplevelsen av å være utenfor sin egen kropp. Jamen, det var meget chokerende. Det var en kæmpe chokerende oplevelse at lige pludselig hænge deroppe. Jeg blev sådan set ikke skræmt af det, men jeg var målløs. Jamen, det havde jeg aldrig forestillet mig. Jeg troede på det, jeg kunne se og det, jeg kunne røre. Det der, det var ikke noget, jeg kendte eller havde hørt om. Signe opplever hvordan døden langsomt innhenter henne, og plutselig åpner det seg et lys omkring henne. Jeg befinder mig sådan en eller anden tilstand mellem at være der og være et andet sted. Og det andet sted, som lidt trak i mig, som jeg også gerne ville hen til, var sådan ligesom et lysende, rundt, tunnelagtigt sted. Der var en følelse af, at mine bedsteforældre var der. Og jeg føler, at jeg står og vakler. Jeg har valget mellem at prøve at kæmpe, og så give op og lade mig flyde ind i det her rare sted, jeg gerne vil væk til. Og jeg bliver ved med at tænke, at det kan jeg simpelthen ikke byde min mor. Jeg kan bare ikke byde min mor at forlade den her verden. I den situation er jeg meget bevidst om, at jeg kun er 17 år. Så jeg har så meget, jeg skal. Men omvendt trækker det også i mig. Det trækker i mig, og det vil være en lettelse. Jeg synes, det er en kamp at skulle kæmpe mig tilbage. Signes venner leter desperat etter hjelp. Til slutt finner de en vokterbolig. De kommer op og får banket en mand op, der ligger og sover og bor i det her ledvogterhus.
netundertrøje på. Sådan lidt tyk mand. Og det her kan jeg umuligt have set, for jeg havde så meget blod. Men jeg ser jo det hele oppefra. Jeg ser manden åbne, jeg ser ham blive chokeret, jeg ser og hører, at de siger, at han skal ringe efter en ambulance, han skynder sig at ringe efter en ambulance. De henter en køkkenrulle, og der er nissemænd på den her køkkenrulle, kan jeg se. Det er en mærkelig detalje at huske, og gå rundt og huske i 25 år, og lægge mærke til. Jeg vakler mellem liv og død, og lægger mærke til, at der er nissemænd. De løber hen til mig og får lagt en stiv krave om min hals. Og jeg bliver lagt op på en båre. Jeg kan se alt, hvad der foregår. Jeg kan endda meget tydeligt sætte mig ind i mine venners følelser. Jeg føler rigtig meget med dem. Men så tager de et lagen og lægger hele vejen hen over mig. Altså hele vejen hen over hovedet, ligesom man ser på film. Så tænker jeg jo, jamen, så er jeg jo død. Så er det jo forbi. Så har jeg jo måske ikke det frie valg mere. Signe ser båren med sin egen kropp bli lagt inn i ambulansen, og hun bestemmer seg for å kjempe seg tilbake inn i kroppen igjen. Lige pludselig kan jeg jo bare mærke et lagen hen over mit ansigt. Og der er jeg tilbage. Jeg kan høre med mine ører. Mine rigtige ører, og ikke bare sådan, at jeg hører alt og oplever alt oppefra. Men jeg hører kun det, mine egne ører hører. Det er klart, at bagefter så overvejede jeg jo, om det var en drøm, eller en fantasi, en hallucination. Noget, jeg havde skabt selv. Men det var det ikke. Jeg ved, at det her er sket. Det er sket. Hva om Signes opplevelse er virkelig? Kan den da bidra til å forandre vår oppfatning av forholdet mellom hjerne og bevissthet? Det spørsmålet er det flere vitenskapsfolk som forsker på. For hva er det som skaper bevisstheten vår? Det er et av vitenskapens største mysterier. No scientist can explain how an individual brain cell could suddenly generate this amazing phenomena of thought. And that is fundamentally the problem of consciousness. Sam Parnia er en av verdens ledende forskere innen nær-døden-opplevelser. Han sier at det i hovedsak finnes to forskjellige teorier om bevissthet. One group essentially say that although we don't know, and they are the majority, although we don't know how consciousness arises, it must be some product of brain cell activity. Men det finnes også en annen teori, som blant annet Nobelprisvinner Sir John Eccles har vært talsmann for, nemlig at bevisstheten eksisterer uavhengig av hjernen. There is nothing in the brain cells that corresponds to thoughts. And so maybe we have to think of consciousness, thoughts, the mind, etc. as a completely separate, undiscovered scientific entity. Hvis det går an å bevise nær-døden-opplevelser, vil det kunne endre vår oppfatning av hvem vi er. Men hva er en nær-døden-opplevelse?